Skal du køre race? Så må du køre med Anders. Jeg kører ikke særlig godt, men jeg kører spændende. Hvor er det, den ryger lidt? Hør på olie. Spil olie. Ja, spil. Der var en traktor. Og kære office. Så der er Jesper med derinde. Jeg er meget hjemme efter 12. Ja, derinde. Kan du ikke tage klippet, Tommy? Det var her, vi blev klippet her på den anden dag. Ja, det er ikke en uge siden. Så på den, der ligger en grøn handler deromme. Deromme? Hej. Den ene, så var den der. Ah. Nå, jeg kan se det på skiltet. Grønhandler. Nå, er der så grønhandler? Der står også derovre. Ja. Grønhandler. Nye danske kartofler. Ja. Er det ikke? Det er sgu da fra Hjallerup Marked, mand. Hallo? Yes. Ja, så er vi på kartoffelmarkedet. Kommer lige fra Samsø. Samsø kartofler. Vi skal have stegt flæsker på sælsovs i aften. Det lyder. Lidt svært skrald. Jeg gør næsten mig nu, den der bliver så. Nej, det skal skralde med Anders. Du skal de store. Igen skal jeg lave mad. Jeg kan lige mærke til det igen. Anders skræller kartofler og Tommy laver sovsen, så skal jeg nok lave Flæsken og smage det. Hvad er så mange? Det er skrald, er det der? Jeg sidder på små fugle. Hvad er det for noget? Jeg ved ikke, hvordan.
De siger ikke meget. De siger ikke noget. Hvad? De siger ikke noget. Hvad er det for nogle fugle, dem der? Hvad er det? Det er vagthunden. Den går så der i vinden der. Det er nok af mig. Der var helt ladet på mig. Det er det sgu nok af alt det whisky, mand. Helt læsvogn fyldt med whisky, mand. Der er ikke en skid. Og det var meget sjovt at høre, at han solgte det der whisky for derinde. De kasser der. Han solgte det for ham på lastbilen. Det er tankstationen. Nej, der går op til skønnet der. Kom bare. Nej. Nej, hvor er det dumt, mand. Hvor er det dumt. Kør, kør. Ja. Anders, er du interesseret? Hvorfor ikke lige den? Du skal bare lige lave det op til muslim. Du skal krav på knæene. Ja, så nærmer vi os jo UNICEF og hvor der står en eller anden nepalese. Hvad siger du? Med lama op der. Ja, det er jo. Hallo! Fine! Fine! Lige glemmer vi der. Jeg er en jælle her. Oxfarm. Det skal Oxfarm over. Ja. Stank hovedet op i loften. Der kommer ikke noget hvor. Seks meter. Hello, Mr. Quick. Stefano. Is there any possibility to earn this money in club? You drink too much. You can pay it up 12 months with 10%. Ah. It's good, maybe go in. Hey son. They're from Lost TV. Aha, ja. Gerecht. Har vi bra her? Ja, ja. Var ikke... Eller aldrig en tid, men så. Ja. Er der andre kigge videoen? Hvor for mycket at lave? Det sagde du, der var doven. Den er over i hjørnet. Det laver ikke en skid. Selv for, det gider ikke engang lave noget af noget. Det er bare dør. Jeg filmer nu, mens den laver noget.
Hej. Så har du skidt i bukserne med? Nej. Det gør jeg aldrig. Så jeg behøver ikke trække... Hvilke andre, Tommy, og jeg vil ikke nævne navn, Tommy. Nå. Jeg synes ikke, vi skal nævne navn her. Så behøver vi ikke at trække numre i dag for at gå på toilettet i hvert fald. Ingen galler med jo.